Thank you.
30분으로 수업을 할 수 있다. 오케이. 수업. Yeah, I'm going to do it.
Det var godt. Sådan har arbejdet. Det var flot. God aften alle sammen, og hvor har vi fødselsdagsbarnet henne? Søren? Søren, han har et eller andet sted. Jeg kan se, han har. Nå, ja, vi har ikke tid. Nå, ja, det har han jo. Vi skal nok sige tillykke til Søren lidt senere. Nu skal vi lige have folk ud på gulvet, så ned med de sidste øller, og så skal vi have en på kassen. Nu skal vi bare se. Kommer jeg. Back.
Ende.